Vi har snakket om membranvarmetret. Nu skal vi snakke om pladevarmetret. Vi har en termokande her. Og vi har statisk tryk heroppe. Når vi stiger op i luften, bliver der længere mellem luftmolekylerne. Og så kommer der trykforskel mellem statisk tryk og inde i termokanden. Så luften vil blive suget ud af termokanden, hen forbi pladen, som vil brappe ad, og får viseren til at vise stig ud igennem statisk tryk. Når flyet den flyver level, altså i vandret i samme højde, er der en federe mekanisme, der gør, at viseren går ned på 0 igen. Nu skal flyet ned igen, og vi begynder at gå ned i tykkere luftlag, så er der en undertryk inde i termoflasken i forhold til den overtryk, der kommer, når flyet går ned. Overtrykket ryger ind forbi pladen, vipper pladen nedad, får viseren til at vække synk og gå ind i termokanden. Det er pladevarometeren.